Velkommen til det her oplæg om mening i livet ifølge SDT og samblomstringsteorien. Det er et oplæg, jeg har holdt for en lille gruppe, vi kalder for SDT-gruppen her tidligere på året. Men altså alle er velkommen til at lytte med. Og jeg tænker også, at I allerede ved, at SDT står for Self-Determination Theory, altså selvbestemmelsesteorien, en motivationspsykologi, som skyldes et par amerikanske psykologer, Edward Deci og Richard Ryan, og jeg har selv her i år udgivet en bog med den samme titel, som en introduktion til selvbestemmelsesteorien. Den anden teori, jeg nævner her, samblomstringsteorien, har jeg og et par kolleger strikket sammen for nogle år siden, og det, som jeg vil forsøge at gøre her i oplægget, er at vise, at mening i livet altså ikke behøver at være et diffust begreb, som man kun kan tale om over et par glas vin sammen med nogle gode venner. Det er faktisk et fænomen, som man kan nærme sig videnskabeligt og fagligt, og altså danne solide begreber og teorier om, og at den vej nærme sig den oplevelse, også forskningsmæssigt. Og det er sådan et par teorier, vi skal se på i denne her præsentation. Lad os lige give et overblik over den. Der kom den. Et overblik over det landskab, vi skal bevæge os igennem, og det har jeg sådan set anslået, det er altså dels, hvordan det ser ud i SDT med begrebet mening og mening i livet, og de kontroverser, der har været der. Så præsenterer jeg, hvordan mening ser ud i samblomstringsteorien, der altså, som navnet antyder, peger på, hvordan mennesker kommer til at blomstre op sammen, og at der i ligger en stor del af oplevelsen af mening i livet, så forsøger jeg at lave lidt gensidig befrugtning på de her to teorier og se, hvordan vi kan forstå dem i lyset af hinanden. Og til sidst så er der et par slides med den litteratur, som jeg henviser til undervejs her. Nå, lad os tage fat og spørge direkte, som man jo ville gøre, eller som mange mennesker gør i forbindelse med SDT, som jo også er en behovspsykologi faktisk, og det er at spørge, jamen, har mennesker ikke decideret et behov for mening, sådan at livet kan forstås som noget, der blomstrer op, når vi får de her behov dækket, fordi det er jo den tilgang, man har til trivsel i SDT. Det er at påstå, at mennesker har tre behov, altså for autonomi, det vil sige for at opleve valgfrihed og opleve, at man sidder i førersædet i eget liv og ejerskab til ens handlinger, at det, man gør, det faktisk er noget, man kan stå inden for. Og oplevelsen af autenticitet og også, at det faktisk er et udtryk for den person, jeg er, eller som jeg er ved at blive, de ting, jeg gør. Det er autonomi. Og det andet behov, det er for samhørighed. Altså oplevelsen af, at man er værdsat og holdt af og elsket af andre mennesker tæt på en, og oplevelsen af et fællesskab og varme relationer med de mennesker, som man omgås. Og tredje behov, som mennesker altså også siger sig have, det er for kompetence. Og det vil sige, at for oplevelsen af, at man kan udrette noget i verden, at de hensigter, man har, og der ligger bag ens handlinger, rent faktisk også fører til de resultater, som man havde tilsigtet. Oplevelsen af, at man kan udrette noget, at man kan flytte den der sten i verden, som rigtig mange mennesker gerne vil, og det hænger jo også sammen med mestring og coping osv. og andre teorier, der har i tale sat det behov der. Men altså sådan tre behov findes der ifølge SDT, og der er det så, man kan spørge, jamen hvad med mening? Er det ikke også enormt vigtigt at opleve mening i livet? Er det også et dybt behov, vi har? Og der siger SDT, ja, men altså vi har jo kun de der tre behov umiddelbart, men på den anden side har Richard Ryan også udtalt ved flere lejligheder, altså en af ophavsmændene til teorien, der er sådan set ikke noget helligt over tallet tre, at den lige præcis skal være tre behov. Man startede jo sådan set bare med et enkelt autonomibehov og lader sig samhørighed og kompetence til. Så det er egentlig et empirisk spørgsmål, altså hvad giver det mening at gå ud og undersøge verden og pege på, hvilke behov der er. Og man har sådan set også overvejet, og det gør man løbende i SDT, om der ikke er andre behov. Og et af dem, man altså har undersøgt mest, det er mening, som vi skal sidst tale lidt om her, men også sådan noget som self-esteem, altså selvagtelse.
at det ikke er et behov, man har. Det mente Maslow jo var en del af hans behovspyramide derovre. Man har også senere undersøgt, og det skal jeg komme tilbage til her også senere, beneficence, altså det at gøre godt for andre mennesker, at det er virkelig ikke også et behov, vi står. Så man kan sige, at det der med, at der er tre behov, det er sådan en løbende videnskabelig diskussion, man har i SDT, hvor man prøver begreberne af og laver lidt forskning i det og diskuterer lidt indbyrdes de forskellige forskere, og der er hundredvis af dem inden for SDT, og det er det, vi skal kigge på her. Men før vi kommer så vidt, så kan vi jo lige spørge, jamen, hvad er et behov egentlig? Og der vil jeg lige pege på her, det kan man læse videre om, hvis man gerne vil, at først relativt sent efter at have sådan set dyrket behovene i 30 år, finder et par centrale folk i SDT på at ligesom stille nogle kriterier op for, hvad det egentlig vi taler om, når vi taler om et behov. Og jeg nævner bare lige de fem første og så fire mere, altså fem primære kriterier. Jo, det skal være psykologiske behov, vi taler om selvfølgelig, ikke fysiologiske, og dem er der også en masse af. Så skal behovene være afgørende i den forstand, de ikke bare skal være triviale. Det er sådan, jeg har behov for et kop kaffe, eller behov for hygge. Jamen, det skal være afgørende for vores overlevelse, så at sige, og i forbindelse dermed også, skal behovene være evolutionært funderet. De skal udspringe af vores natur, af menneskets evolution, så de skal altså have en vis, hvad kan man sige, historie 100.000 måske år bag sig, udledt og udsprunget af evolutionen. Så skal de også være distinkte, det vil sige, de skal være forskellige, ikke overlappende, og de må ikke være afledt af nogen andre. Og vi kan godt røbe her nu og sige, at det er sådan set på den konto, at mening bliver lidt sat på bagerste kogeplade af SDT, fordi man mener, at det faktisk er afledt af de tre mere væsentlige behov, men det kommer vi tilbage til. Nå, og så skal behovene også være almene i betydningen. De skal gælde for alle mennesker i alle kulturer, i alle sammenhænge, altså alle kontekster, og i alle livsalder også. Det er jo et temmelig stort krav at stille for, okay, når en trang eller en drift eller et eller andet, vi har lyst til, hvornår denne behov, jamen den skal altså i hvert fald opfylde de her fem primære kriterier, og så er der fire sekundære kriterier, som de kalder dem. Jamen behovene skal have konsekvenser overalt i livet, der skal vi se, at når vi får behovet dækket, kan vi se det, når vi ikke får behovet dækket, skal det også være tydeligt. Behovet skal have et konkret indhold, vi skal altså vide, hvad det handler om. Vi skal vide, hvad det vi skal gøre for at få det dækket. Og det skal også være retningsgivende. Det vil sige, det skal pege på, hvad det er for nogle ting, vi skal gøre i livet, sådan at vi kan få det bedre og få dækket de behov. Og dermed hænger også den sidste kriterium, altså at de behov, de skal forklare trivsel. Det er sådan et slags statistisk kriterium, når vi måler på mennesker og spørger dem, om de oplever, at de får de tre behov dækket, og det gør man ved en hel masse underspørgsmål. Så skal det korrelere med, at de på andre spørgsmål om deres trivsel og livskvalitet siger, at de har det godt. Så på den måde skal de hænge sammen. Så det er altså ikke bare noget, vi kan komme og påstå. Vi skal også empirisk undersøge, at det rent faktisk forholder sig sådan, at når man får de her behov dækket, hvilke behov det nu er, man peger på, så oplever mennesker også trivsel. Så der er altså en række kriterier til, hvad et behov er. Og de kriterier skal man se på, når man spørger, kan mening ikke sige sig være et behov for os mennesker? Og det er et spørgsmål, man stillede sig i SDT for nogle år siden, og konkluderer, som jeg skriver i overskriften her, jamen det er altså ikke et behov. Mennesker har ikke et behov for mening som sådan. Og lad os kigge lidt på det argument. Fordi ifølge SDT, der er det sådan, at mening opnås gennem den organismiske integrationsproces, hvor omverdenen internaliseres til selvet og giver integritet og sammenhæng i livet. Så altså, det er den organismiske integrationsproces, der er den primære. Og hvad er det? Jamen, det er den proces, som den menneskelige organisme, som mennesket forstået som biologiske organismer, der vokser op i en social sammenhæng, jamen der integrerer vi vores omverden, vi præsenteres for forskellige udfordringer og tager dem ind og er i stand til at
håndtere dem. Og det er jo vidt udstrækning en social omverden, som internaliseres, hvor de normer, regler og værdier, vi bliver udsat for i løbet af livet, de bliver indoptaget og accepteret af os, og bliver i bedste fald integreret til selvet og giver dermed sammenhæng og moralsk integritet og oplevelsen af, at her har jeg et selv, der hænger sammen, og jeg kan operere og agere i livet på en sammenhængende og tilfredsstillende måde. Og når man kan det, så oplever man mening. Sådan tænker man sådan uvilkårligt. Det gjorde Ryan og Deasy i hvert fald dengang i 2000, som jeg citerer dem for her. Så altså på den måde, så er mening, der, ligesom der kommer ud af selve denne her internaliseringsproces. Det spidsformulerer det så i samarbejde med Netta Weinstein, en af SDT-forskerne her i en artikel, som de tre skrev sammen, og det er nok primært hende, der har ført pennen her, og hun konkluderer det, at jeg mener, det er, hvad man oplever, når behovene for autonomi, kompetence og samhørighed dækkes. Så altså, hvis vi får dækket de tre behov der, jamen, så er det det, som giver oplevelsen af mening. Og der kan man jo sige, ja, hvis man synes, man agerer autonom, det vil sige, man kan vælge, man er ikke underlagt pres og kontrol. Hvis man synes, man kan udrette noget i verden og gøre noget for de sammenhæng, man er i, og dermed øge den samhørighed, man oplever, fordi man har brugt sin kompetence til noget i den sammenhæng, og man er et selvstændigt menneske, jamen så vil man også opleve mening, og det lyder jo umiddelbart meget plausibelt. Og det er altså også, fordi de finder frem til i løbet af den her artikel, altså, at der er sådan set ikke behov for noget derudover. Der er ikke noget begreb ud over mening. Undskyld, der er intet begreb om mening derudover i SDT, og som de siger her, SDT would propose that need satisfaction leads to greater meaning in the sense of having a fulfilling and satisfying life. Så altså, når man får tilfredsstillet sine behov, eller jo mere man får dem tilfredsstillet de her psykologiske behov, jo større oplevelse af mening har man altså i livet. Og hun siger, ja, mening er, hvad kan vi kalde det, in the sense of having a fulfilling and satisfying life. Altså et liv, hvor man kan sige, at vi har livsudfoldelse, og det lyder jo udmærket, og det er tilfredsstillende. Nå, men hvad kan det egentlig betyde, og jeg sammenfatter den der studie, den der oversigtsartikel, som de tre har forfattet i 2012, sådan her. Så da det ikke er lykkedes Weinstein at give mening et separat betydningsindhold, altså, og det er blandt andet på grund af den svage forskning, som er til rådighed for hende, og som hun gennemgår i artiklen, så siger hun, at vi klarer os udmærket med SDT's tre behov. Vi behøver dem faktisk ikke mere. Og så siger jeg QED, altså quod erat demonstrandum, som det hedder, og dermed fik vi bevist det, vi skulle, nemlig at der ikke rigtig er noget sammenhængende teoretisk begreb om mening, og derfor har vi ikke brug for det i SDT, og vi kan bare nøjes med at sige, at får vi vores tre behov dækket, så vil vi derigennem opleve mening. Så mening er sådan en slags afledt behov, og dermed ikke et behov. Det er noget afledt. Når man får de tre behov dækket, så vil vi også opleve mening, og så kommer vi egentlig ikke så meget videre med det i SDT. Og det er hele meningsdiskussionen i SDT sådan set landet, eller det var den i hvert fald i midten af 10'erne, som vi skal se om et øjeblik. Der kan vi jo lige spørge os i mellemtiden, jamen altså, SDT er en motivationspsykologi, og man skulle jo mene, at selve det at opleve mening var stærkt motiverende, ligesom det er at opleve autonomi og kompetence og samhørighed, så er der ikke en eller anden sammenhæng der mellem mening og motivation. Burde det ikke være del af sådan en motivationsteori, det her meningsbegreb? Og jeg vil lige vise jer her en lille tegneserie, og det er jo Dilbert, den amerikanske, hvad skal vi kalde den, kontortegneserie, som jeg har en stribe fra her, og vi kan jo lige læse den sammen, skal vi ikke det? Det er Dilbert, det er ham kontorfidusen, der er til højre i billedet, og hans chef, the pointy-haired boss, som han taler til. Og så siger han til ham, I would feel more motivated if I knew how my assignment fits into the big picture. Altså assignment, det er den opgave, han har fået, ikke?
Så han ville være mere motiveret, hvis han vidste, hvordan det hænger sammen, det store, the big picture. Ikke? Så siger chefen, you don't need to be motivated. A monkey could do your assignment while eating a banana. Like this. Nå, så siger Dale, but I think we're moving in the wrong direction. Og det er jo sådan set lidt morsomt i sig selv, hvis man kender relationen mellem de to specielt, for det er ikke en særlig god chef. Men altså, Dilbert eller tegneren her får faktisk sagt nogle interessante ting. Altså at meningen både handler om oplevelsen af fit into the big picture. Altså den opgave, jeg laver, hvordan hænger den sammen sådan med det overordnede formål, som organisationen har. Og så det der med, man do your assignment. Ja, der er noget med ens opgaver. Opgaven, der er noget vigtigt i den, hvis jeg skal opleve mening, og specielt, hvordan den passer ind i det større billede. Så jeg nævner det her nu, fordi vi vender tilbage til det senere og spørger, jamen det der med, at man laver nogle opgaver, som udrettes for nogen i en organisatorisk sammenhæng, hvor man gerne vil se det større billede, det er jo noget, som man typisk vil sige, det har med mening at gøre, men det er altså ikke noget, man har talt om i SDT så meget, og slet ikke det der med fit into the big picture, og lave sine opgaver, og hvorfor. I den oprindelige artikel, vi så med Weinstein her, der var det ikke en del af det. Det er det derimod, hvis vi tager fat i noget lidt nyere forskning i SDT, og det gør vi her, hvor vi kigger på en diskussion, der har været i SDT de sidste 5 år cirka, om der skulle være et 4. SDT-behov, som altså har at gøre med det her med at gøre godt, som jeg lige berørte ganske kort før. Og det er blandt andet en finsk forsker, Frank Martela her, som har stået for det, og som i samarbejde med forskellige SDT-folk har sat det der med et eventuelt 4. SDT-behov på dagsordenen. Og det har han blandt andet gjort i en artikel her, han har medforfattet med Richard Ryan, som var altså et studie i prosocial adfærd. Og prosocial betyder bare det, vi i Danmark forstår ved social. Social på engelsk kan jo også betyde det, der vedrører menneskets relationer. Så prosocial, det er altså, når det vedrører det på en god måde. Så det er altså positivt bidragende adfærd. Det er det, som prosocial adfærd er. Nå, den artikel, den hedder The Benefits of Benevolence. Basic Psychological Needs, Beneficence and the Enhancement of Well-Being. Og lad os lige se på de der ord, der er nye i den titel. Benevolence, med tryk på det der NE. Jamen, det betyder egentlig god vilje, ikke sandt? Fordi bene betyder god, og volenta kan vi genkende som noget med vilje, ikke sandt? Så den gode vilje. Og så beneficence er et andet lidt mere sjældent engelsk ord, som også betyder god den første halvdel, og så resten det er fra fuck you at gøre. Og man kender også ordet for benefit. Og det betyder jo egentlig at gøre godt, godgørenhed. Det ord er dog taget, og det betyder det, som man på engelsk også kalder for charity, altså velgørenhed. Så jeg foreslår her, at vi i stedet for i dansk på dansk kalder det gøren godt. Så når vi siger gøren godt, så mener vi altså her, det at gøre godt for andre mennesker, på den der måde, som vi nu er ved at nærme os her med Frank Martelas og SDT's arbejde. Nå, og det som Frank Martela fandt ud af i nogle statistiske studier, det var, at prosocial adfærd korrelerer med well-being. Altså, når man spørger folk, har du gjort sådan og sådan, og hvor tit gør du de og de sådan positive ting for andre, og samtidig spørger dem, hvordan har du det, så finder man ud af, at de mennesker, som gør ting, der er gode for andre, de har det også bedre. Og det er sådan en rent statistisk sammenhæng. Og dem, som, hvad kan man sige, ikke har overskud til, eller ikke gør ting, der er gode for andre, de trives ikke helt så godt her i livet. Det er jo en meget interessant observation i sig selv. Men så spørger Frank Taylor også videre, jamen er det det at gøre noget godt for andre, eller er det det at opleve det? Altså den subjektive oplevelse af, at jeg gør godt for andre. Er det det, som i virkeligheden er det vigtige? Og det viser det sig at være, den subjektive oplevelse af at have gjort godt, fjerner korrelationen mellem de to første ting. Og statistisk betyder det, jamen det væsentlige her, det er, at det er det at opleve, at man gør noget godt for andre mennesker. Ikke rent faktisk at gøre det. Det er det, som han peger på her. Oplevelsen af at gøre godt, ligesom
behovene også er oplevelsen af at være autonome, kompetente samhørighed. Så der er noget væsentligt der. Så spørger han også om i den her studie, sammenhæng, er der en sammenhæng mellem dækning og de tre SDT-behov? Ja, det er der jo, og det konstaterer han også. Undskyld, mellem de tre SDT-behov og well-being eller trivsel. Ja, det konstaterer han også. Men når han så også spørger til det at gøre godt, om folk gør godt her i livet, og synes og oplever, at de gør noget godt, så bidrager det behov faktisk selvstændigt, altså rent statistisk betragtet. Man kan ikke reducere det bidrag til trivsel, som gør godt har. Det kan man ikke reducere til bare de tre andre behov, som jo var det, som Nassim Weinstein forsøgte at reducere meningsbehovet til bare et udtryk for de tre behov. Martella finder her statistisk, at gøren godt faktisk bidrager selvstændigt og forklarer noget af variansen i trivselen. Og på den måde burde det der såkaldt fjerde behov være en forklarende faktor også, og egentlig også regnes lidt med, ikke sandt? Så spørger Martella videre, jamen, hvorfor er det godt at gøre godt for andre mennesker? Er det fordi man bliver takket for dem? Er det den der taknemmelighed og anerkendelse, der kommer tilbage fra folk, som man gør godt for? Er det den, der er det væsentlige? Altså, er det fordi, man bliver takket? Nej. Og der viser det så i et andet studie, Martella og Ryan, at det at gøre godt, og det i studiet her, der var det simpelthen at donere en præmie, man vinder ved at spille et spil på nettet. Den donerer man til velgørenhed. Altså det at gøre godt, selv uden personlig kontakt med den person, som modtager gaven, jamen selve det øger en række parametre, positiv effekt, altså positive følelser, oplevelsen af mening, oplevelsen af vitalitet af, at mit liv er fyldt af kraft og energier, oplevelsen af performance hos den person, der giver dig. Igen, det er spørgeskema, at man giver folk og beder dem om at gøre noget, og dem, der donerer, de oplever altså de her ting mere end dem, der ikke donerer. Så der er sgu altså tyde på, at der er et eller andet ved selve det at gøre noget for andre mennesker, som er meget behovstilfredsstillende og trivselsskabende, eller rettere sagt, det er trivselsskabende, og dermed kunne man måske også postulere, at der var et behov for at gøre godt. Nå, lad os prøve at se nærmere på, hvad det var for noget, Frank Martella spurgte om her. Nu går vi lidt i dybden med hans undersøgelse af det her gør en godt behov. Og jeg viser her nogle spørgeskema items, altså nogle af de spørgsmål eller påstande er det faktisk her, som man skal besvare, sådan, om man er enig, meget uenig eller meget enig. Og jeg viser her et par klassiske fra de første aspekter, som han valgte ud af de tre behov, altså autonomibehovet, kan man for eksempel, og nu giver det her den oprindelige engelske udgave, I feel my choices express who I really am. Altså når man har den oplevelse af, at de valg, man foretager i livet, faktisk udtrykker den person, man er, og det er jo autenticitet, vi berører her, jamen så oplever man sig selv, som autonom i livet, ikke sandt? Kompetencebehovet, hvordan spørger man samtidig ind til det? Ja, blandt andet ved det her spørgsmål, I feel confident that I can do things well. Så altså, når man har den tillid til, at man kan klare ting, og man kan gøre dem ordentligt, så oplever man kompetencer. Og tilsvarende med relatedness, altså det er samhørighedsbehovet, som det hedder på engelsk. I experience a warm feeling with the people I spend time with. Jamen, når man har den oplevelse af en varm følelse, når man er sammen med de mennesker, man er sammen, dermed siger man jo ikke bare ens familie og venner, fordi vennerne kunne man jo formode, at de er ikke venner, hvis man ikke oplever en varm følelse, men også de mennesker, man arbejder sammen med og omgås til daglig. Hvis man oplever man en varm følelse sammen med dem, så er ens samhørighedsbehov ret godt dækket. Og lad os nu se på, hvilke spørgsmål han fandt på, for at finde ud af, om mennesker får deres behov for at gøre godt dækket. Jeg gengiver de fire spørgsmål eller påstande, som han brugte her. I feel that my actions have a positive impact on the people around me. Hvis man synes, at de sådan har en positiv virkning, så vil man opleve, at man
gør godt, at ens behov for at gøre godt bliver dækket. The things I do contribute to the betterment of society, altså forbedring af samfundet. In general, my influence in the lives of other people is positive. Altså jeg synes sådan set, at det store hele, der har jeg en positiv indvirkning på andre menneskers liv. I have been able to improve the welfare of other people. Ja, det er måske en lidt anden måde at sige det på, men altså, jeg har været i stand til at forbedre andre menneskers oplevelse af velfærd. Nå, så altså, når man spørger på denne her måde, det er jo det, han gjorde i sin forskning, så finder han altså god evidens for, at der er et separat bidrag til wellness eller trivsel fra denne her behovskandidat, kalder jeg den her. Altså, gør en godt. Skal det være et nyt SDT-behov? Og selvom han har lavet noget udmærket forskning her og gjort lidt mere af det, så skal der altså mere end et par enkelte studier til at ligesom promovere en sådan behovskandidat til at være et regulært behov. Altså blandt andet har den ikke været underlagt de der ni kriterier, som jo først blev publiceret i 2020, et par år efter de her indledende studier. Og for det andet, så er der altså i hundredvis, hvis ikke i tusindvis af studier, der har godt gjort, at de tre første behov findes. Så det kan ikke sådan rykkes af et par enkelte studier, selvom de ser godt ud. Så det er altså en behovskandidat, eller som man konkluderet, altså selvom der er god evidens her, så alligevel lander Ryan og Deasy i deres store oversigtsværk fra 2017, jamen de lander beneficence eller gør en godt som en wellness enhancer, altså en trivselsforstærker og ikke et fuldtonet behov. Og den der kategori trivselsforstærker, den har de sådan set ikke brugt så meget mere, men altså dermed kan man jo forstå, jamen en blandt de mange andre ting ud over de tre behov, som gør livet værd at leve. Altså det er jo givet, at bare der for de tre behov, der skal nok lidt mere til. Måske skal der kultur og andre interesser og en hel masse andre ting til, ud over de tre behov, for at leve et rigt og stærkt og velopblomstrende liv. Og der siger de så, jamen det her med at gøre godt for andre mennesker, det kan måske passes ind i den sammenhæng. Nå, så hermed har vi altså kigget lidt på Frank Martelas arbejde med det at gøre godt. Og det arbejde har han udvidet lidt, og det kigger vi nu på her, hvor vi de sammen, de tre behov er blevet betragtet under et, og han har så spurgt i noget andet forskning her, kan de fire ting faktisk pege på mening i livet? Og han har lavet noget forskning her, Frank Martela, sammen med Richard Ryan, og en anden forsker, vi kender fra positiv psykologi, og som i den her sammenhæng har samarbejdet med Frank Martela, Michael Stager, vi har et billede af ham her, og den publikation, de har udgivet i 2018, den hedder altså Meaningfulness as Satisfaction of Autonomy, Competence, Relatedness and Beneficence. Og så et kolon, og så siger de der, comparing the four satisfactions and positive affect as predictors of meaning in life. Nå, så lad os lige se på det. Altså, før kolerne, der foreslår titlen her, at meaningfulness kan måske forstås som tilfredsstillelsen af de fire behov. Autonomi, kompetence, samhørighed og gøren godt. Og det vi så gør i den her artikel, det er det, som kolerne peger på, ikke sandt? Vi sammenligner de fire tilfredsstillelser, altså de fire behovstilfredsstillelser, med positive følelser. De fem ting sammenligner vi som, og kigger på som prædiktorer, altså ting, der kan forudsige mening i livet. Er det sådan, at når vi får vores fire behov og oplever, får dem dækket, og oplever positiv effekt, at det er så noget, som peger på, så oplever vi også livsmening. Og predictors, det siger altså ikke årsager, men ligesom bare, når vi har de fem ting der, har vi så også oplevelsen af mening i livet. Det er det, som artikeltitlen her lægger op til at undersøge. Og det, de så gjorde i det studie her, det var, at de lavede to tværsnitsundersøgelser, altså statiske, hvor de bare spørger nu, og så lavede de også en 14-dages længdeundersøgelse. Og
det de opdager, det er, at jamen, i de her tre undersøgelser, der forklarer de fire satisfactions, altså de fire behovstilfredsstillelser, de forklarer 60-70% af variationen i mening i livet, når man spørger til det og forklarer. Det er altså sat i gåseøjne her, ikke sandt? Fordi det er statistisk. Man måler simpelthen, er det sådan, at alle de mennesker, som oplever, at de får de fire behov rigtig godt dækket, siger de også, at de oplever mening i livet. Og det er altså korrekt sådan i, nu siger jeg det lidt groft sagt, 60-70% af tilfældene. Så og det er det, man forstår med variation, at som de her svar varierer, så samvarierer de altså ret godt 60-70%. Hvis der ikke havde været nogen samvariation overhovedet, så havde været tallene været meget lavere, men altså 60-70 er rimelig godt. Mens, så det forklarer sig i parentesen der, mens positiv effekt måske er en virkning snarere end en årsag. Og det resonerer de så lidt frem til. Den samvarierer ikke særlig godt med mening i livet, men de kan ikke rigtig få det til at passe med, at positiv effekt skulle forsage mening i livet, som det trods alt er deres hypotese, at de fire behovstilfredsstillelser måske er. Man må ikke snarere positiv effekt er en virkning af, at man oplever mening i livet. Altså, når man er gladere, oplever sig opstemt og optimistisk, så er det måske fordi, at man opfatter sit liv som meningsfuldt, snarere end at det at være glad eller føle sig optimistisk er meningsgivende i sig selv. Og det er jo et meget resonabelt, meget rimeligt resonemang, synes jeg. Nå, men altså med denne her forskning, så kan vi i en vis forstand, og det konkluderer forfatteren også selv, der er en vis forstand tegn på, at mening ikke er et selvstændigt behov, men noget, som opstår som en konsekvens af alle de 3 plus 1 behovsdækning. Så altså måske er den oprindelige konklusion fra Weinstein udmærket, når vi lægger det fjerde behov til. Så altså skulle mening være noget, man oplevede, når de fire behov blev dækket. Altså når jeg har ejerskab, det er autonomi, når jeg oplever fællesskab, det er samhørighed, og når jeg kan udrette noget, det er kompetencen, og når jeg gør noget godt for andre. Når jeg har ejerskab til mig selv, fællesskab med andre, kan udrette noget og gøre noget godt for andre, så oplever jeg mening. Og det synes jeg egentlig ikke er så dårlig en måde at tænke om de her ting på, at når vi lægger det der med at gøre godt for andre, når vi lægger det til, så bliver det lidt mere oplagt, at der skal være at der er en meningsoplevelse i det. Fordi den der samhørighed med andre mennesker, den er jo helt oplagt specielt stærk, og mange mennesker, specielt som arbejder med andre mennesker og oplever at gøre godt for dem professionelt, siger jo også, at det er stærkt meningsgivende at kunne yde noget for andre menneskers trivsel og behov osv. Så jeg konkluderer sådan lidt her, at det lyder sådan set meget rigtigt, og det synes jeg egentlig er en meget god formulering, som vi på den her måde kan komme frem til ved hjælp af STT'er og noget af den her seneste forskning i Gøren Godt. Men lad os lige fintune til det begreb gøren godt. Det kan vi godt lige kigge lidt nærmere på, og det vil jeg her om et øjeblik. Og vi mangler sådan set stadigvæk også det der aspekt med the big picture fra Dilbert-tegneserien, som et eller andet med, hvordan passer det her sammen ind i den større sammenhæng. Det har vi stadigvæk til gode at tale lidt om. Men det vil jeg altså gøre senere. Lad os lige først kigge på det her med at gøre godt, og se om vi kan fintune det der begreb. Og det jeg spørger om her, det er, jamen handler gøren godt? Handler det ikke om at dække andres behov? Og lad os se, hvad jeg mener med det. Nå, jeg foreslår her, at i stedet for Martillas prosociale spredehavl, og lad os lige se på, hvad jeg mener med det, altså prosociale spredehavl, det var de fire items, som han sagde, udgjorde gøren godt. Så det var jo positive impact på andre mennesker, ikke? Contribute to the betterment of society, positive influence on others, improve others' welfare. Ja, det er udmærkede formuleringer. Jeg kan se, der er en gal apostrof der, men skidt nu med det. Det er udmærkede formuleringer,
på, hvad det vil sige at gøre godt for andre mennesker. Men jeg kalder det alligevel spredehavl her, fordi kunne vi ikke være lidt mere præcise i det her? Jamen, hvad er det egentlig, det vil sige at gøre godt for andre? Og der vil jeg umiddelbart foreslå, jamen det der med andre mennesker, noget skal være godt for dem, så kunne man jo godt formulere det sådan og sige, at jamen, det er det først, når det gør godt for deres trivsel. Altså når vi fremmer andre menneskers trivsel, er det ikke det vil sige at gøre godt for andre mennesker? Trivsel eller opblomstring eller livsudfoldelse eller well-being eller livskvalitet, hvad man nu skulle kalde det. Er det ikke det, det handler om, når vi gør godt for andre mennesker, sådan helt generelt og helt abstrakt udtrykt? Sådan altså, at hvis vi nu fokuserer direkte på well-being eller trivsel, og det som skaber trivsel, så kunne vi jo tale om, hvad det vil sige at gøre godt for andre mennesker. Og i SDT er det, som skaber trivsel, det er jo at få dækket sine behov, altså specielt sine psykologiske behov. Så når vi har vores tre psykologiske behov for autonomi og kompetencer og samhørighed, når de bliver godt dækket, så trives vi også som mennesker. Så hvis vi i formuleringen af det her fjerde behov, som Martella peger på, som gør en godt, nu fokuserer på, at det vi skal have gøre for andre mennesker, det er noget, der har med deres trivsel og dermed også deres psykologiske behovsdækning at gøre. Kunne man så ikke sige det direkte sådan, at det her fjerde behov, vi taler om, det er altså et behov for at sikre, at andre mennesker får deres behov dækket. Og det er så det, som jeg vil formulere som min hypotese her, at vi faktisk har et behov, altså det her fjerde behov. Vi har behov for at dække vores nærmestes psykologiske behov. Og her nøjes jeg med at sige vores nærmeste og ikke andre mennesker i almindelighed. Det kan vi lige vende tilbage til. Men Martella havde nogle formuleringer, the betterment of society. Det er et stort og flot ord. Ikke? Jeg siger, måske er det virkelig bare sådan umiddelbart vores nærmestes, og så kan vi tale lidt om, hvem vores nærmeste er. Men lad os antage, at vi har et behov for at dække vores nærmestes psykologiske behov. Og det lyder jo på en måde meget rimeligt, hvis vi tænker på vores nærmeste. Og der har vi et lille trivselsbillede her. Nogle små glade blomster. Man kan jo sige det sådan, at jeg har behov for, at dine behov bliver dækket. Jeg trives først rigtigt, når du også gør det. Og hvis vi holder os til, hvad kan man sige, de nærmeste, ens egne børn, så er det helt oplagt rigtigt det her, at som forældre, der har man jo et kæmpe behov for, at ens børns behov bliver dækket, og at de har det godt. Fordi hvis ens børn ikke har det godt, så har man det sandsynligvis heller ikke selv godt. Og det behov kunne man jo glimrende udvide til resten af, hvad kan man sige, familien, og også ens andre nærmeste, ens vennekreds. Jamen, der kan man jo helt klart opleve, og det tænker jeg også, at når man lytter med her, så kan man, ja, det er sgu rigtigt nok. Altså, jeg kan jo ikke have det godt, hvis dem, jeg er tæt på, og som jeg føler meget for, ikke også har det godt. Så på den måde, så må der jo være en sammenhæng mellem mine egne behov og den udstrækning, som andre mennesker også får deres behov dækket i. Og der er det så, man kan spørge, jamen, hvor langt rækker det der behov for, at andre menneskers behov bliver dækket? Hvor langt ud rækker det? Og en oplagt grænse er jo ligesom at sige familien eller stammen eller klanen. Og sådan var det jo helt oplagt for, hvad skal vi sige, 10.000 år siden. Så har vi udviklet os mere og mere og begyndt at fatte mere og mere, at mennesket er en art, og der er rigtig mange andre mennesker på jorden. Og som sådan har vi et kæmpe ansvar for hinanden, og specielt i de her klimatider, at det hele ikke kører fuldstændig ud over skrænten. Så i en vis forstand, så har vi også meget vidtrækkende behov i dag, og hvis man vil gå helt vildt, kunne man jo sige, at i en vis forstand, så har vi alle sammen et behov for, at alle andre mennesker også har det rimeligt godt. Men altså, lad os trække tilbage igen og spørge sådan nærmere på kroppen og på familien og klanen og slægten. Det der med, hvad man vil gøre for hinanden, jamen der har man jo, hvad kan man sige, evolutionsteoretisk, der har man betonet overlevelse og forplantning. Og det vil sige,
vores gener var sådan indrettet, at vi gerne ville gøre noget for andre mennesker, og dem vi ville gå i døden for, jamen, det var vores familie, som bærer vores gener, og på den måde bliver de ført videre, selvom vi selv går til. Så der har man i en vis stand kunne forklare sådan noget som altruisme, som ellers har været svært at forklare, ikke? Fordi hvorfor skulle man sørge for andres gener? Ja, det kunne man forklare med, hvis det var ens allernærmeste, fordi de bærer ens egne gener. Men hvorfor man vil gå i døden for mennesker, man ikke deler gener med ens nærmeste, eller kæreste, eller ens venner, eller ens land som sådan? Hvorfor man vil gå i døden for det store nationale fællesskab, som folk jo har gjort, når de har gået i krig? Igen og igen, ikke? Og der kunne man jo godt spørge sig selv, kunne man ikke forklare det der behov for altruisme ved, at vi i en vis forstand har et behov for, at andre mennesker, som er nære ved os og som er rundt omkring os, at de også trives. Og det er det, jeg siger til slut, det er altså, det er svært at forklare altruisme, fordi hvorfor skulle man sørge for andres gener? Og det kunne jo være et behov for, at dem, der er nær en, trives og derfor overleves. Jamen det kunne jo måske forklare altruisme. Så altså det her med, at vi har behov for at gøre noget godt for andre mennesker, det er altså en ting, man kunne introducere sådan ind i evolutionsmæssige sammenhæng og spørge, er der noget sådan unikt menneskeligt ved, at vi på den måde har et behov for at gøre noget for andre. Ikke bare, hvad der har sådan med yngelpleje at gøre, men altså også vores venskaber og måske samhørighed med næsten. I almindelighed, hvem er næsten? Jamen det er dem, vi møder, det er dem, vi kommer i kontakt med. Det er dem, som vi alt efter vores ressourcer og vores overskud kan omfatte med compassion og omsorg og fællesskabsfølelse. Så det, man giver til andre, det er det, vi fokuserer på her, ikke sandt? Det er altså vores behov for at hjælpe andre mennesker med at få deres behov dækket, og det implicerer jo en vis forstand, at man yder noget for dem, altså man gør noget for dem, og det var jo også det, som Martellas spørgsmål handlede om, og det er også den retning, man må gå, når man skal operationalisere, det vil sige, gør sådan et postuleret behov om, at vi har behov for at gøre noget godt for andre. Det må man også formulere til spørgeskema, spørgsmål, og dermed gå ud og stille dem konkret i forskning. Og jeg foreslår her, hvis man skal operationalisere sådan et fjerde behov for at dække andre menneskers behov, jamen der kunne man spørge her, hvis jeg skal tænke over det, som jeg dækker andre menneskers behov, jamen der kunne jeg jo dække deres behov for autonomi, eller jeg kunne bidrage til at dække deres behov for kompetence, eller deres behov for samhørighed. Og der kunne man sige her, og det er jo helt oplagt, at man som lærer for eksempel spørger sig selv, jeg oplever, at andre mennesker bliver dygtigere på grund af min gode indflydelse. Altså oplever man det, og det er jo sådan et behov, som man jo tit siger, at man bliver lærer eller instruktør, fordi man gerne vil hjælpe andre mennesker til at blive dygtigere og klogere og udvikle sig. Hvis man får det behov dækket i den gerning, man har, så er man godt kørende, i hvert fald med hensyn til det aspekt af andre menneskers behov, at man får det dækket, fordi at man hjælper dem til at blive dygtigere på deres kompetencebehov. Og tilsvarende kunne man jo sige, hvis man var professionelle anden karakter, som, hvor man hjælper andre mennesker med at hænge godt sammen og få deres sociale behov dækket, jamen så vil man spørge sig selv, jeg oplever, at andre mennesker oplever fællesskab, fordi jeg er der som facilitator eller igangsætter eller vært eller arrangør af sociale begivenheder. Så får man sit behov for at hjælpe andre mennesker med at få deres samhørighedsbehov dækket, det får man altså dækket af den aktivitet der. Så på den måde kan man glimrende operationalisere sådan et postuleret her fjerde behov for at gøre godt for andre. Det kan man godt operationalisere til spørgeskema og dermed bedrive forskning af samme type som den, vi har kigget på, at Frank Martella og Stegger og de andre har gjort med det fjerde behov, forstået bare som positive impact, betterment, positive influence,
others' welfare. Nå, så altså, vi kigger lige på overskriften igen her. Handler gør en godt ikke om at dække andres behov? Og der er faktisk et lille, skal vi se om jeg kan gøre, der er et lille spørgsmålstegn derinde bagved. Så det er altså den hypotese, jeg fremsætter her, at sådan kan vi godt forstå gør en godt, behovet for at gøre en godt, specifikt som behovet for at hjælpe andre mennesker med at dække deres behov. Hvilket jo også giver behovet for at gøre godt en udmærket, logisk og konsistent SDT-formulering. Fordi hvad vil det sige at gøre godt for andre mennesker? Det vil sige at fremme deres trivsel. Og trivsel, det er jo noget, man har, når ens psykologiske behov er godt dækket. Nå, så det var den der med, det, med at kigge på, hvad kan vi forstå ved at gøre en godt behov? Lad os nu tage fat på den anden del af Dilbert tegnestriben der, som, som vi manglede. Det er den her the big picture. Lad os se lidt på det. Og hvis man vil holde en pause, kan man jo passende gøre det her. Fordi det er altså et nyt aspekt, vi tager fat i her. Fordi nu nærmer vi os den, hvad kan man sige, sammentænkning med samblomstringsteorien, som jeg annoncerede, at det her også ville handle om. Men altså, lad os tage fat på the big picture og spørge, jamen, hvad er mening egentlig? Altså, hvordan skal vi forstå det? Og det har jo helt oplagt et eller andet med the big picture at gøre, og det udtrykker John Dewey, amerikansk pragmatisk filosof fra omkring århundredeskiftet, altså det forrige, udtrykker han rigtig godt i det her citat, som jeg læser højt nu. Altså han siger, "We grasp the meaning of objects and events by taking them out of their apparent brute isolation and finding them to be parts of some larger whole which explains them, that is, renders them significant." Han siger det i en lille bog, der hedder How We Think, og det kommer så ligesom bare nærmest parentetisk, han har så mange strålende definitioner i den bog. Men altså lad os se nærmere på den her. Altså vi begriber, hvad genstande eller begivenheder, deres mening, vi begriber deres mening ved at tage dem ud af deres tilsyneladende brutale isolation. Altså en ting ligger sig ligesom der helt alene for sig selv. Vi forstår den ikke, fordi den er bare der relativt isoleret. Og så ser vi, og vi opdager, at de er faktisk del af en større helhed. Og at se en del i lyset af den større helhed, den større sammenhæng, som den passer ind i, det er at opleve deres mening, fordi den større sammenhæng forklarer dem, og så gør dem betydningsfulde, siger Dewey i citatet her. Så en ting i sig selv siger måske ikke så meget, men i lyset af en større kontekst eller sammenhæng, der kan den der større sammenhæng kaste et forklarende lys ind på tingene, så når vi forstår meningen med dem. Og det har jeg i en artikel sammenfattet på den her måde. Altså et fænomen giver mening, når man oplever, at det indgår i en større sammenhæng eller helhed. Altså, det kunne være en slags definition på, afledt fra Dewey's her, på hvad meningsoplevelsen er. Ikke sandt? Og lad os prøve at vise et par eksempler på det. Og jeg nævner et par stykker her. Dimsen råbede den dumme opgave, jobbet der lige er mig. Det der med dimsen, altså man finder en dims, der ligger på bordet, ikke sandt? Sådan en lille dem, så man ved ikke, hvad det er, så smider man den ud. Men så senere finder man ud af, at det var et lille kabel, som skulle forbinde computeren med kameraet, eller gøre et eller andet, og så ser vi den større sammenhæng. Ah, nu forstår jeg, hvad meningen var. Den var dum, jeg smed den ud. Og det gjorde jeg, fordi jeg kun forstod den i isolation fra den større sammenhæng, som jo giver den mening. Råbet. Man går ned på gaden, og så hører man sådan et råb. Wow! Nogen råber sådan, og man tænker, hvad i alverden, men man forstår ikke, hvad meningen med det råb var. Så kigger man op, og så ser man, der er sådan et stilas der, og så hænger der noget dingle, og så ligger der sådan en spand nedenfor. Man tænker, det var nok fordi, at han tabte spanden, og så råbte han lige før, og jeg hørte ikke faldet, men jeg hørte råbet, og nu forstår jeg sammenhængen, han advarede nogen. Så sammenhængen giver meningen med den lille uforståede ting, og det samme med den dumme opgave, man får stukket ud på arbejdet eller i skolen. Her kan du ikke gøre det her, og så sidder man med dig og tænker, hvad i alverden har det noget med noget at gøre. Så forklarer læreren eller lederen, jamen, hvis du gør det her, så kan du gøre det her bagefter, så kan de andre gøre det her, så hænger det sammen i en større samling på den her måde, og så siger nå okay, nu forstår jeg det, eller det bliver nyttigt på den og den måde, så kan jeg godt forstå, at så giver den her opgave mening. Ikke? Og det samme med
jobbet, der lige er mig. Hvad er det, at man sidder der og skal lede efter sit nye arbejde og bladrer avisernes annoncer igennem, og så forsøger man i en vis forstand at sætte sig ind i alle de der sammenhænge, og man spørger, jamen vil det her være en arbejdsplads, hvor jeg synes, det vil være fedt at komme, og fordi jeg kan yde et bidrag her, jeg kan opleve, at der er sammenhæng med de her mennesker, og jeg får noget ud af dem, og altså at forstå sig selv i den der organisations større sammenhæng, det er jo det, som gør arbejdet til meningsfuldt, og det er det, man sidder og forestiller sig, når man leder jobannoncer igennem, og tilsvarende kan man jo også sige, altså I kan se, at vi er gået fra rigtig små ting, af den lille dims til råbet, til opgaven, til jobbet, hele det der arbejde, som man skal gøre, jamen egentlig også hele ens liv, kan man også spørge til meningen med på samme måde. Altså ens liv giver mening, når man oplever, at det udvikler sig ind i stadig større og stærkere sammenhænge og helheder, som man bidrager til. Så når der er den der gode vekselvirkning mellem mig og så de der større organisatoriske og samfundsmæssige sammenhænge, jamen så oplever jeg, at mit liv er meningsfuldt. Når jeg kan se, hvad jeg betyder i de sammenhænge, og jeg bidrager til de sammenhænge, og så der er en frugtbar udveksling mellem mig og så de der helheder, som man indgår i familie, lokal fællesskab, arbejdsplads, samfund. Hvis man ser den sammenhæng, så vil man opleve, at der er mening. Så det er altså en måde at præcisere begrebet mening på, som jo har lidt af det der big picture, fordi den større sammenhæng, jamen det er i lyset af den, at man forstår, hvad meningen med sit liv er. Det er jo det, vi nærmer os her. Det der med, hvad er meningen med livet egentlig for en størrelse, og hvordan kan vi tale om det på en lidt, hvad kan man sige, præcis måde. Og lad os fortsætte med det ved at anskue livsmening som noget, der har med noget eudæmonisk at gøre. Jeg skal nok forklare det ord der. Det skyldes Aristoteles. Det er ikke en samtidig tegning, men det er en senere tegning efter Byster. Han siger, han skrev jo heller ikke i 95, men det her, den her udgave er fra i hans etik. Jamen han siger, at det gode liv fuldbyrder vores dyder. Og det er det der gammeldags ord, man brugte, dyder. Og det hænger på dansk sammen med at du til noget og dueligheder, når man er dygtig. Det er den samme sproghistorie, det ord har. Og det er jo derfor, vi har noget, der hedder Vesterborgerdydsskole og borgerdyderne. I dag lyder dyder jo som sådan noget med ens mødom. Men i gamle dage betød det jo altså alt det, som man kunne bidrage til livet og samfundet med. Det var værd at få frem, og borgerdyderne i særdeleshed var jo dem, som gjorde en til en nyttig borger i samfundet. Så det at realisere alt det, som vi er eller kunne være gode til, det er det, som det gode liv handler om. Og i dag kunne man jo, som man kalde det, og det er sådan, man taler om. Vi skal realisere vores potentialer. Vi har nogle muligheder, vi har nogle livschancer, de skal gribes, de skal realiseres, og vi skal i gang med at blive de personer, som vi kunne være, og ikke bare sidde hjemme i sofaen hele livet, men altså komme ud og gøre noget med vores muligheder. Og det er den sammenhæng, at Aristoteles taler om eudæmonia. Det kan man udtale på forskellige måder. Man kan også sige eudæmoni, men jeg siger eudæmonia, og delve det ord, det er altså EU, kender vi jo. Det kender vi fra Eurythmics bandet, god betyder det god rytmik, og, eller god betyder øv. Og dæmon, det ord kender vi også fra dæmon, det blev til en ond ånd, men det var altså ikke dengang. Der betyder det bare ånd, eller i en vis forstand, det vi i kristens sammenhæng forstår som en skytsengel. Altså den person, eller den skikkelse, eller gestalt, som vil os det godt, det gode i os, vores tendenser til at leve et godt liv, og til at søge imod lykke, som eudæmonia bliver oversat med i den filosofiske litteratur. Og opblomstring kan man måske også kalde det flourishing. Det ord er særlig godt på engelsk. Det lyder lidt hippieagtigt på dansk, men altså det, at livet folder sig ud og blomstrer op, det er det, som man forstår ved eudæmonia. Og selve den der tanke med at realisere vores potentialer, det er jo noget andet end bare at sige til, at det er mennesker, der sidder du. Du sidder der på din stol og kan vide, hvad du er for en, og du kan opleve angst og ulykke og alle mulige forfærdelige ting. Men altså ved at påpege, at mennesker har et potentiale eller et sæt af potentialer, jamen
når vi gør det, når, at kalde noget et potentiale, det er jo at sige, at meningen med det er, at det skal virkelig gøres. Så når man siger potentialer, så er det klart, at man siger virkeliggørelse også, men man siger samtidig også, at meningen med det der potentiale, det er, at det skal blive virkeligt. Det skal realiseres, det skal komme til stede i verden, når man siger, at vi har potentialer. Og der kan man jo sige, ja, et solsikkefrø har potentiale. Det har det jo i den forstand, at hvis man behandler det ordentligt og lægger det godt i jorden og vander det og får det noget sol, så bliver det til en solsikke. Så på den måde så er solsikkefrøets, solsikkekernens potentiale, det er jo at blive til en solsikke. Og tilsvarende, mennesket er jo også en organisme som en solsikke, men det er ikke helt så oplagt, hvad det er, vi skal blive til. Ja, vi skal blive til mennesker, men hvad ligger der egentlig i det? Dermed har vi jo en kæmpe, hvad kan man sige, verdens åbenhed, at vi kan blive til så mange forskellige ting i verden. Og Ryan og Deese har skrevet sammen med en tredje forfatter her, og de påpeger, jamen, lykke, eller det har man altså, og potentialerne realiseres, når min opblomstring har en retning, altså når vi finder en retning at realisere vores potentialer i, finder ud af, hvad det er, at vi vil gøre med dem, så kan vi opleve opblomstring. Men det har altså rigtig meget at gøre med at finde ud af, jamen, hvad er det så for noget, du skal gøre her i livet. Tilsvarende har en engelsk filosof, som hedder Terry Eagleton. Ja, han var en litteraturkritiker, men altså har skrevet mange filosofiske bøger. Han har skrevet en strålende bog, som hedder The Meaning of Life, altså en af de få virkelig skønne filosofiske bøger, der handler om livsmening, og som får sagt noget konkret, og noget, hvad kan man sige, altså kommer med nogle definitioner og nogle begreber. Han siger, at der ligger to ting i det at opleve mening i livet. Dels at man udvikler sine egne talenter og styrker, og det var jo den aristoteliske eudæmonia, at man skal udvikle, ens egne talenter og styrker, men at man også skal sikre andre det samme. Og det aspekt var der bestemt også i den græske tanke, hvor mennesker jo var sociale eller politiske dyr. Men det er specielt en tanke, som han finder i kristendommen, Terry Eagleton her, hvor kærlighedsbegrebet, som jo på engelsk hedder caritas, nej, det passer ikke på latin, det er caritas mere end amor, og det er caritas, der jo besynges i evangelierne, at jamen, når man går ud i verden med kærlighed, så vil man også gerne sikre andre mennesker mulighed for at realisere deres talenter og styrker, og i en vis forstand deres behov, og også at når man gør det, og det var den vej, som Terry Eagleton påviser her, Jesus han pegede på, at vi skulle sikre andre mulighed for også at realisere deres potentialer igennem denne her kærlighedspraksis. Så når vi gør de to ting, så er vi i stand til at opleve mening i livet, påpeger, eller påstår Eagleton her. Og det lyder jo meget tilforladeligt og rimeligt, og de par pinde var vi et par stykker, som satte os sammen, og i midten af nålerne, og lavede en teori med fire faktorer, som giver mening i arbejdslivet. Og det var min kollega Nina Tange, og en konsulent af vores fælles bekendtskab, Lene Thomsen, hvor vi sammen puslede et par år med at få det her, en teori strikket sammen om, hvad kan der give mening i arbejdslivet specifikt, taler vi om her. Altså ikke livet i almindelighed, men vi holder os til arbejdslivet, fordi mening i arbejdslivet er en super vigtig størrelse, og kan vi ikke nærme os den? Og vi tog fat i de her pinde, som også Eagleton peger på, og den første kaldte vi altså potentiale realisering, ikke sandt? Fordi det giver jo mening at realisere sine potentialer og bruge sine styrker og udvikle sine talenter i arbejde, fordi på den måde så folder livet sig ud i verden, og så man blomstrer op, når man realiserer sine potentialer i den konkrete sammenhæng, som arbejdet er. Og det er derved, at når vi kan realisere vores potentiale og tænke på, hov, jeg er på en arbejdsplads, og det er i den sammenhæng, at jeg begynder at
at udvikle mig og realisere mine potentialer. Man kan tænke tilbage på sit første arbejde, man får. Jamen, der sidder man i en vis forstand på en pind, eller man løber rundt med en kost og gør et eller andet, og er sådan lidt isoleret og har ikke så mange forbindelser. Men som månederne og årene går, så får man flere og flere kontakter, og man udvikler sig i den der større og større sociale sammenhæng, og finder ud af, hvad er det for nogle potentialer, jeg skal realisere her? Hvad er det for nogle styrker og talenter, der er brug for i denne her sammenhæng? Og på den måde, så er sammenhængen den, som er med til at give en mening i arbejdet her, når vi taler om, hvad er det for nogle potentialer, du skulle realisere. Lad os så også tage fat på Eagletons anden pind, som jeg her kalder for vores tredje, og hvorfor jeg gør det, det bliver klart om lidt. Men han sagde jo altså, jamen det at gøre noget for andre, at hjælpe dem med at realisere deres styrker og potentialer. Det kalder jeg her for værdiskabelse, altså det at skabe værdi for andre. Og jeg skriver det her, det giver mening, når ens arbejdsplads er værdifuld for kunder og brugere og fremmer borgernes livskvalitet og samfundsfællesskabet. Og det er Samantha Ghoshal, en indisk-amerikansk managementteoretiker, som jeg citerer her, fordi han skelner meget nyttigt mellem value creation og value appropriation. Og det der ord appropriation, det betyder nærmest at rage til sig, altså at tilegne sig, at når man tager værdi, jamen det er det, som mange virksomheder gør, når de siger værdiskabelse, så tager de i virkeligheden noget af den værdi, de har skabt i verden, og fører den ind på deres egen bundlinje, så den bliver dejlig fed og sort. Men der er altså også et andet aspekt, som enhver organisation og virksomhed også er interesseret i, og det er at være værdifuld for andre, og så at skabe værdi ude i verden ved at levere varer og ydelser, som kunder og brugere faktisk har brug for. Og det er jo noget, man er meget opmærksom på i det offentlige, som jo i en vis forstand er alle de ting, som folk ikke selv vil eller kan betale for. Dem indkræver vi så folk i skatter for og lader samfundets institutioner og uddannelser osv. og hospitaler og motorveje, alle de der ting, dem betaler vi så for samfundet, fordi det er upraktisk, hvis hver enkelt skulle betale for dem. Men altså, det er helt oplagt en måde, som man gerne vil være organisation på, det er, at man vil skabe værdi for andre mennesker. Og det kalder vi altså værdiskabelse her. Og når man er på en arbejdsplads, så er det noget, der giver stor mening, når den organisation, man er på, bidrager fornuftigt til samfundet og rent faktisk skaber noget, der ellers ikke ville være til stede i samfundet, fordi vores organisation på 1000 eller bare 10 mennesker bidrager med noget rigtig, rigtig vigtigt. Så som værdiskabelse kan man spørge sig selv, hvornår er jeg værdifuld for andre? Hvornår er jeg sammen med mine kolleger og i min organisation værdifuld for andre mennesker, for vores kunder og borgere og brugere? Nå, og de to ting der mangler jo noget i midten, altså potentiale realisering og værdiskabelse. Og det er jo sådan set det, der i en vis forstand er det eksistentielle dilemma. Det er, jamen jeg har nogle potentialer og nogle ting, jeg tror, jeg er god til. Og jeg er måske 17 år og sidder og spiller jazzgitar hjemme i kælderen og tænker, det er fantastisk, som jeg kan blive god til det her. Men så er der også noget, der hedder et arbejdsliv, hvor mennesker får løn og kan tjene penge, fordi de faktisk bidrager med noget, som andre mennesker efterspørger, som andre mennesker håber vi også har brug for. Så i mødet mellem, hvilke potentialer har jeg selv, og hvad har de andre mennesker brug for, at jeg leverer til dem? Der ligger altså et kæmpestort udfordring for den enkelte at finde ud af, hvad er det, som får de der to ender til at mødes over? Det kan vi kalde for bidraget. Altså, hvad bidrager du med, ikke sandt? Og der siger jeg så også her, at det giver mening at bruge sig selv på arbejdet og bidrage med noget, som passer ind i en større sammenhæng. Og jeg citerer Peter Drucker her. Han har en god sætning i en bog her fra 99. Det er jo den amerikanske management tanker Peter Drucker, som, og citatet er, nu skal jeg se, om jeg kan huske det, når jo han taler om vidensarbejdere, og for det gjorde man dengang i slutningen af 90'erne, og en vidensarbejder er anderledes end en gammeldags funktionær, som bare ligesom passer sit arbejde og er sådan en lille hjul i maskineriet. En vidensarbejder er en, som skal spørge aktivt, hvad i alverden er det, der foregår her, og hvordan kan jeg bidrage? Så han siger, altså, at den største udfordring for en vidensarbejder, det er at spørge, hvad skal mit bidrag være?
og så finde ud af, hvordan kan jeg bidrage ind i denne her sammenhæng. Og det er jo mange, noget, som mange oplever, når de får et arbejde, det er jo at finde ud af, hvad er det, der er brug for i denne her sammenhæng, hvor kan jeg gøre noget, som der rent faktisk er brug for. Og så bliver man jo ansat til at gøre det her, men som arbejdet skriver frem, og månederne og årene går, finder man ud af, at jeg er faktisk bedre til de her ting, og det er der nogen, som, noget, som ikke bliver gjort i denne her organisation, så det tager jeg på mig, fordi jeg dermed kan bidrage meget mere til organisationens værdiskabelse, hvis jeg gør de her ting, som jeg også synes er sjovere, og som jeg er bedre og dygtigere til at gøre. Så på den måde får jeg realiseret nogle af mine potentialer ved at træde ind i en bestemt organisation. Og man er jo på en arbejdsplads, så længe man tænker, at jeg får brugt nok af mig selv i de her sammenhænge. Og hvis der hånden bliver sådan, at man oplever, at man bare sidder og samler støv i hjørner og visner hen, jamen så begynder man at kigge sig om efter et nyt arbejde, hvor jeg kan bruge mere af mig selv, og hvor jeg kan komme til stede og live mere op og være og bidrage med noget meget mere, end jeg gør nu. Så det der med at bidrage, det er også stærkt meningsskabende, når man oplever, at man rent faktisk kan flytte en sten og kan være til nytte i denne her organisatoriske sammenhæng, det her arbejde, jeg har. Nå, så på den måde har vi identificeret tre faktorer, som når man oplever dem, når man har dem, så oplever man stor mening i arbejdslivet. Og en fjerde skal vi have med også, og det er jo den, som har med at gøre. Jamen, her har vi nogle folk, og det er fra en film. Vi kan se, hvordan de er rigtig flittigt arbejder sammen om at flytte nogle halmballer, smide dem op på nogle vogne der, ikke sandt? Og det er for at illustrere den fjerde pind her, som vi kalder for det produktive fællesskab. Altså det giver mening at arbejde sammen med andre om at skabe noget vigtigt. Og det skitserer jeg i den der artikel fra 2008 om vores teori, mening i arbejdslivet. det produktive fællesskab, altså det fællesskab, som man har med 5 eller 15 andre kolleger i sin nære afdeling eller projektgruppe, det er guld værd for rigtig, rigtig mange mennesker. Og rigtig mange mennesker sætter så meget pris på det. Det er sådan set derfor, man går hen på arbejde for at være sammen med de andre. Og jeg kalder fællesskabet for produktivt her, fordi optimalt set, så udretter man også noget i det fællesskab. Og på den måde adskiller arbejdsfællesskabet sig jo fra andre fællesskaber, man har i familien eller med vennerne, eller når vi har spillet badminton om lørdagen, når man så sidder og drikker en øl sammen. Jamen altså, der skal man jo ikke være kreativ eller produktiv. Man skal ikke udrette noget. Det er rent rekreativt. Det er ikke kreativt. Men altså på arbejde er tingene skabende, og vi skal skabe værdi for andre mennesker, og derfor skal fællesskabet have den der produktive karakter. Man vil ikke være tilfreds med, og vil ikke opleve det meningsfuldt i det lange løb, at gå hen på et arbejde, hvor fællesskabet er tip-top, men vi laver ikke noget. Eller det vi laver, synes jeg ikke er at bruge mine talenter, eller jeg får ikke udrettet noget i verden, eller vi gør ikke nogen som helst forskel for andre mennesker. Vi sidder bare og har det fedt sammen og sidder og tegner, eller hvad vi nu gør, sådan rent professionelt. Så det er helt oplagt, at det professionelle, undskyld, det produktive fællesskab skal med. Så på den her måde får vi altså peget på fire pinde eller fire faktorer, som når vi har dem, når vi oplever dem, så påstår vi i sammenblomstringsteorien, at så oplever man mening i arbejdslivet. Vi kan lige samle de faktorer, de fire faktorer her sådan grafisk her, og sige, om der er potentiale realisering. Vi kan se, at der er sådan en pil, der ligesom kaster sig ud i verden der. Og den kaster sig over i retning af værdiskabelsen, fordi det er for enden af vores indsats, der er nogle andre mennesker, som vi gerne vil skabe værdi for at gøre noget godt for, ikke sandt? Og det er jo det, vi gør i kraft af bidraget. Når vi har fundet ud af, hvad vi skal bidrage med, jamen, så kan vi skabe værdi ud af de mange potentialer, som vi har, ikke sandt? Og alt det gør vi jo sammen med en flok andre mennesker i et produktivt fællesskab. Her er en lille blomst, der også rækker ud i verden på samme måde. Tilsvarende kan man jo sådan set se samblomstring af det, vi gør, når vi blomstrer op som mennesker, når vi gør det sammen, når vi har sådan en helt buket af pile, som samarbejder og måske som samfund i det hele taget. Når vi kan finde ud af at gøre de der ting og udrette noget og skabe god værdi for hinanden, så har vi det, som vi kalder for samblomstring her. Og I kan se, at med sådan et sæt teorier her, undskyld, et sæt begreber, 1, 2, 3, 4 begreber, og en afbildning af dem, og sådan et billede på, hvordan kunne det her se ud, og hvad er
mening i arbejdslivet så for en størrelse? Jamen der har vi sådan set en teori om mening med et konkret indhold, som Weinstein i den der oprindelige artikel ikke mente var muligt, og som hun for så vidt kasserede, eller de tre kasserede meningsbegrebet på baggrund af, fordi det ikke pegede på noget konkret indhold. Jamen, hvis vi tager skridtet ned og siger, ikke mening i livet som sådan, men bare mening i arbejdslivet, som jo er en væsentlig del af livet, så kan vi faktisk godt pege på en teori her, pege på nogle begreber, som hænger sammen på en særlig måde, og som vil sige, at hvis vi går ud og undersøger og spørger, har folk de her oplevelser af, at de får realiseret deres potentiale, yder de et bidrag, skaber de værdi, har de et produktivt fællesskab? Hvis de svarer ja på det, så har vores teori her sagt, så oplever du mening i arbejdslivet, og tilsvarende kan man også gribe ind i verden, fordi de her ting peger jo på, hvad er det, vi skal gå i gang med at udvikle på, hvis folk i en organisation ikke oplever særlig meget mening i arbejdslivet, så kunne det være, at de ikke har fundet ud af, hvad deres potentialer er, slet ikke hvad det er, de skal bidrage med, og måske skabe vi ikke nok værdi for omverdenen i forhold til, hvor meget vi kunne udrette. Så det produktive fællesskab, er der overhovedet det i vores forskellige projektgrupper og afdelinger på denne her arbejdsplads? Så der er rigtig mange steder, man kan gribe ind og gøre noget konkret. Så på denne måde har vi altså en teori, som faktisk godt kunne gøre det ud for den teori, som vi mangler i en vis forstand i SDT for at kunne sige, hvad er mening for noget. Nå, så det var lidt om sampleomstringsteorien, og det vi skal kigge på nu, det er jo altså, jeg laver lige en pause her og spørger, går det godt? Ja, det går strålende. Min næste spørgsmål, det var, okay, det var lidt om sampleomstringsteorien her. Lad os lige vende tilbage til det der med at gøre godt, og lad os prøve at sammentænke et par af de begreber fra de to teorier her og spørge, at gøre en godt lige med værdiskabelse, er der noget der? Fordi kunne man ikke sige, at hvis det var det, gør godt, behovet for at gøre godt, det at skabe værdi, jamen, hvis vi peger på værdiskabelse, så har vi i vis forstand også et behov til arbejdslivet, nemlig, jeg har behov for at fremstille varer og levere ydelser, som andre har behov for, altså underforstået, ikke bare noget bras. At det, jeg har behov for i mit arbejdsliv, det er at lave et arbejde, altså at fremstille noget og gøre noget, som det hedder, levere varer, levere ydelser eller fremstille varer, som andre mennesker rent faktisk har behov for, og ikke bare det, som man kan sige rigtig meget, at produktion går ud på, nemlig at levere produkter, som der måske ikke er det rene store behov for, som bare bliver efterspurgt på et marked, men som måske bare fylder op ude i naturen bagefter. Det kan man sige, at det har vi gjort alt for meget af i kapitalismen. Ikke rigtig spurgt om, har vi egentlig behov for det her ravelse, vi producerer og sælger med så stor succes, eller er det noget, som der kunne undværes, ikke sandt? Så der kan man sige, at vi har en vis forstand behov for at være værdifuld for andre. Og derfor kan man jo sige, at det behov hænger vel sammen med værdiskabelsen i sampleomstring. Og jeg tegner lige op hernede. Her var de fire faktorer fra sampleomstringsteorien. Og det vi så spørger om nu og lægger til, det er altså, er der en eller anden, og det der lille tegn foran, det betyder jo, sådan er næsten lige med, eller er der en eller anden proportionalitet der? Er der noget, vi kunne tænke sammen der og spørge? Værdiskabelse, er det i virkeligheden bare behovet for at gøre godt? Værdiskabelse, det tænker vi jo som organisationen, men det at gøre noget godt for andre mennesker, som vi jo også formulerede, som jeg foreslog, jamen skal vi ikke rette det i retning af at dække andre menneskers behov og skabe trivsel for dem? Og det kunne man også godt sige, var mening med en organisation, det var at fremme menneskers livskvalitet og deres trivsel. Og ikke bare sælge de varer, der nu er muligt at sælge på et marked, og så øge den interne profit i organisationen, som mange kapitalistiske virksomheder ser deres eget formål som. Men i stedet for kan vi jo spørge, det at gøre godt i verden, gør godt, at det ikke samtidig også værdiskabelsen. Tilsvarende kan vi jo godt spørge til nogle af de andre ting her, og jeg spørger til det produktive fællesskab og spørger, er der ikke et vist overlap med behovet for samhørighed her?
Altså den der varme relation til andre mennesker, som vi gerne vil have i livet i almindeligheder, som SDT peger på. Jamen det minder jo egentlig temmelig meget om det produktive fællesskab her, som vi har, hvad kan man sige, begrænset til den arbejdsmæssige sammenhæng og sagt, at det skal være produktivt. Det behøver samhørigheden jo generelt ikke at være i SDT, men det er der i hvert fald lidt derhen af. Tilsvarende, hvis vi kigger ned over listen med SDT-behov, vil vi også spørge på et tidspunkt, det der med kompetence, har det noget med bidraget at gøre? Det har det jo for så vidt som, at hvis man tænker, at det, man bidrager med på en arbejdsplads, det skal man rent faktisk også være dygtig til. Så det er oplagt, at alle de potentialer, vi har dernede, jamen dem, vi bringer i spil på arbejdspladsen og gør som et bidrag, dem skal vi jo udvikle os i, og det er det, selv vi har rigtig meget uddannelse og træning og kompetenceudvikling. Det er jo, at vi skal blive dygtige til noget nyttigt, som jeg foreslår her, altså at vores kompetencer skal gå i en nyttig retning, forstået som noget, der kan bidrage til en værdiskabelse, og dermed noget, som andre mennesker har glæde af. Og det er et aspekt, der ikke rigtig betones i SDT, altså hvor man sådan set bare taler om, at det, at man bliver bedre til noget, og kan agere på ens hensigter og skabe en virkning i verden. Det er kompetence. Men der kunne man jo godt skærpe kravet til det der kompetencebehov, og ligesom sige, jamen, det nytter ikke noget, at du bare står og er dygtig til et eller andet komplet ligegyldigt. Det skal være noget, som fører et sted hen, som altså peger over i retning af, at andre mennesker også har glæde af det. Og der kan man jo, det kunne man jo undersøge empirisk, jamen, hvornår er det, at folk oplever kompetence? Er det i særlig grad, når det er noget, som andre sætter pris på og oplever, at de gerne vil have, at man gør? Eller er det, når man gør noget, som man overhovedet ikke bliver anerkendt eller set for? Og det er jo nok ikke sådan lige til at afgøre, for der er masser af mennesker, som mener, at de har et særligt talent, og udvikler på det, og dyrker det, og perfektionerer det, måske igennem årtier, og overhovedet ikke bliver anerkendt for det, og ikke oplever at kunne bidrage med noget som helst. Men først længe efter, at de har ligesom kæmpet for deres idé, eller for deres produkt, eller for deres kunst, bliver de anerkendt, og andre oplever, at det var faktisk noget skønt noget, du har siddet og nørklet med det i 30 år. Men nu først her ser vi, hvor godt og velsignet det egentlig er, at vi får glæde af de ting, du har lavet der. Så på den måde er det ikke sådan lige umiddelbart at sige, at man ikke skal blive dygtig til noget, som man bare selv tror på, og som andre mennesker ikke umiddelbart kan erkende nytten af. Det kommer måske en dag. Så der er altså i hvert fald et vist samspil der mellem bidraget og kompetencen. Og vi kan jo spørge nu til det fjerde og det sidste behov, og det er jo behovet for autonomi. Hænger det på nogen måde sammen med potentiale realisering? Og det er måske, ja, det er måske det svageste eller det tyndeste overlap her. Men i en vis forstand er der jo et eller andet der, fordi ja, autonomi betyder jo også ejerskab og autenticitet. Altså, det skal være de ting, som er mig, jeg gør. Og det er vel også det, der ligger i potentiale realisering. Man kan jo ikke realisere andres potentialer. Og en stor del af opgaven med ens liv, det er jo at finde ud af, jamen, hvilke ting er det så, jeg har som potentiale, hvad er det, jeg har fået med mig via min arv og min fosterliv og mine gener, du er arven, og så mit miljø, min biografi, min påvirkning fra de tidligste år og min familie og alt det, jeg har taget med mig igennem livet, hvad er det, som er det, jeg skal rent faktisk gøre, hvad er mit særlige pund, hvad er det for nogle talenter, som jeg skal bringe ud i verden her. Så der er et eller andet autentisk spørgsmål der, som er særligt mit, og som jeg oplever, når jeg gør de her ting, så opleves det helt rigtigt, og det er jo oplevelsen af autonomi. Men vi kan måske også sammenstille potentiale realisering lidt med det begreb, som autonomi jo hænger tæt sammen med i SDT, og det er den intrinsiske motivation, altså den påstand, som man har i SDT om, at organismer folder sig simpelthen spontant ud i verden, at der er en livsudfoldelse, en nysgerrighed, en virketrang, en lyst til at pille ved ting og gå på opdagelse i omverdenen, som små organismer, straks de er født, og også menneskebørn, jo har simpelthen med sig, simpelthen per natur, at der er vi altså rettet ud i verden, og vi er interesseret i verden, og vi gerne pille ved den, og vi vil gerne
en vis forstand gerne mestre den og komme til stede i den og indoptage mere og mere af den. Og den der intrinsiske trang til at folde sig ud i verden, som andre filosofier eller psykologier, som for eksempel behaviorisme jo så stort på, den er ekstremt vigtig i STT, og det er den jo i alle moderne psykologier og pædagogik, og den kunne man jo godt sige, den har et vist slægtskab med vores påstand om her, at mennesker har nogle potentialer, der skal realisere sig, at det skal blive til noget. De gaver, man har fået med sig, de talenter, som man har inde i sig på en eller anden måde, de skal foldes ud i verden. Så altså, på den måde er der et vist slægtskab og måske nogle interessante samtaler mellem de fire faktorer og de fire behov her. Og det vil jeg lige samle op på nu og spørge. Nå, jeg skriver her øverst også, er mening lige med samblomstring? Nå ja, det er jo det store spørgsmål. Så det, vi har kaldt samblomstring, er det, som giver oplevelsen af mening, i hvert fald i arbejde. Mening i arbejde, mening som SDT-behov, er det noget, som vi får via samblomstring? Ja, det siger vi jo i samblomstringsteorien, men altså kan det også blive gangbare mønt i SDT? Det er denne overlap, eller det den dialektik, eller den samtale, som vi har sat i gang her. Og lad os samle lidt op på det og altså minde os om, hvad var det nu problemet var med det her med mening? Jo, det var, at det er jo enormt motiverende, og det synes jo at være noget, som skulle være med i en motivationspsykologi og måske også ligefrem postulere som en af SDT's tre behov. Men Weinstein kunne ikke se, at mening bidrager separat, men at det simpelthen bare er noget, der er afledt af de tre andre behov. Når de tre er dækket, så har vi ikke brug for et separat meningsbegreb. Det er noget, der bare kommer af de andre. Så ud med det der begreb i en SDT-behovs sammenhæng. Så var det, at vi så, at Frank Matela kom på banen og foreslår et fjerde behov, nemlig for at gøre godt. Og sammen med Michael Steger, så opdagede de altså, eller fandt, at de fire behov, de forklarer eller ligger bag meningsoplevelsen egentlig udmærket, sådan i de første undersøgelser, de foretog sig der. Jamen antager vi, at mennesker har fire behov, altså også et behov for at gøre godt, så hænger det rigtig godt sammen med deres oplevelse af, hvad mening egentlig er, ikke sandt? Og den tog jeg så et skridt videre og kan sige, at altså, vores samblomstringsteori om mening i arbejdslivet har sådan set fire faktorer, som altså var de fire stykker her, som en vis forstand minder om, og som jeg sagde, snakker lidt sammen med de her fire andre behov. At potentiale realisering og autonomi er bidraget af, at man bruger sine kompetencer, man skaber værdi i verden ved at gøre godt for den, og man har det fællesskab, som også er SDT's samhørighed. Så i vis forstand kunne man jo sige, at meningsoplevelsen, jamen den skabes ifølge både SDT og os, det er altså os, der fandt på samblomstringsteorien, ikke sandt? Meningsoplevelsen skabes, når de fire behov dækkes, og det er sådan set det samme som, når de fire faktorer scorer højt. Når vi altså ved en undersøgelse kan gå ud og spørge folk, hvordan oplever I potentialerealisering, bidrag, værdiskabelse og produktivt fællesskab, når de fire faktorer scorer højt, jamen så svarer det måske så nogenlunde til den meningsoplevelse, man også kan finde frem til, som Stegger og Matela gjorde, ved at spørge til, hvor godt dækkes de fire behov der. Så altså et vist overlap eller en vis pegen i samme retning, kan vi godt konstatere mellem samblomstringsteorien og SDT her. Lad os så kigge sådan helt afsluttende på mening, sammenhæng og det gode liv, og hvad er det, vi kan sige her? Jo, altså i en dansk sammenhæng, der vil man tit sige, eller der er i hvert fald mange, der tænker, at der har vi et billede, i en dansk sammenhæng på dansk arbejdsliv, der vil, oplever man, at mening med arbejde, det motiverer rigtig meget, og måske ofte mere end de tre behov, som vi let tager for givet, ikke sandt? Altså på danske arbejdspladser, at vi har autonomi, det vil sige, at vi kan selv bestemme temmelig meget, og vi har stor indflydelse, rigtig stor indflydelse på vores arbejde, ikke sandt? Kompetencer er vigtige, ja, det er det, kompetenceudvikling og træning og udvikling hele tiden, ikke sandt?
og fællesskabsfølelsen. Ja, det der højt lovpriste danske samarbejde, at vi er så gode til at samarbejde, siger alle. Ja, de tre behov er egentlig meget godt dækket ind på danske arbejdspladser, synes mange mennesker. Men der, hvor det måske mangler samtidig, og der, hvor vi oplever, at der er meget motiverende, det er på den der med mening, ikke sandt? Så altså, mening er motiverer rigtig, rigtig meget, og det gør den altså jo især på grund af at to forhold, som de tre behov i standard-SDT ikke peger på. Og to forhold, det var dem, vi faktisk havde fat i, i lidt med Dilbert-tegnestriben der. Altså dels, det giver mening at se den større sammenhæng, og det udvikler vi lidt mere filosofisk salonfægt med Dewey, ikke sandt? Altså at forstå meningsbegrebet som den større sammenhæng, der kaster lys ned over den lille opgave eller det lille liv. Når vi ser det i den store organisations- eller samfundssammenhæng, så oplever vi mening, ikke sandt? Så det var den ene ting, som standard STT ikke peger på. Og den anden ting, som standard STT, det vil sige de tre behov, heller ikke peger på, det er, at det at bidrage til andres gode liv, det vil sige at dække deres behov, er også bidragende til, eller medvirker også til at give mening. Og det var jo Martellas trivselsforstærker, som den i en vis forstand, det her fjerde behov for at gøre en godt, bliver reduceret til. Men det, når man bidrager til andres gode liv, er det også stærkt meningsskabende. Altså, det var det, vi kaldte for værdiskabelse her til sidst. Når man gør noget for andres gode liv, så skaber det også rigtig stor mening. Så man kan sige, at hermed er vi gået lidt ud over, når vi snakker mening, lidt ud over, hvad man tænker sådan i SDT om mening, hvor man ikke taler specielt meget om den større sammenhæng, og man taler heller ikke specielt meget om at bidrage til andres gode liv. Det er Martellas forskning, som sætter det på dagsordenen, og jeg skærpede det så ved at sige, jamen den måde, man kan bidrage til andres gode liv, er det ikke ved, som jeg skriver i parentesen her, at dække deres behov. At hvis vi dækker andre menneskers tre psykologiske behov, jamen det er en måde at gøre godt på, og det har vi måske også et behov for, sådan at alle mennesker kan siges at have det her fjerde behov for at gøre godt for andre mennesker, og dermed at bidrage til den større sammenhæng, vi alle sammen som mennesker indgår i, og som jo altså også ifølge punkt A her, er stærkt meningsskabende. Og jeg runder af lige her med et udmærket lille citat fra Reinhard Dieses store samleværk her, lovsigtsværk, hvor de siger det sådan her. De siger, self-determination, og det er jo det, som hele teorien handler om. Self-determination, as it turns out, is ultimately a problem of integration. Og integration, det forstår de jo sådan i betydningen, at få et integreret selv og få internaliseringen til at blive integreret, så man bliver et helt menneske. Men integration er også noget med at integrere andre mennesker, så at skabe et samfund og skabe en større sammenhæng, som er sammenhængende, og som altså har den karakter, at den større kontekst lyser forklarende og meningsgivende ned på hver enkelt lille element i den del. At det er jo helt oplagt det, som meningsoplevelsen i vores formulering her har handlet om, og som jeg også synes, at Reinhard Dieses peger så ganske beskedent, eller hvad kan man sige, med et beslægtet begreb på her, at integration, jamen selvbestemmelse, det er ikke bare, når jeg bestemmer det hele. Selvbestemmelse er, når mennesker er autonome og kompetente og oplever fællesskab, og de gør det i en større social sammenhæng, så har vi integration. Altså når alle de her delelementer integreres i en større helhed, så vil vi også i kraft af det opleve mening. Det er det, som jeg har forsøgt at påpege her, altså at det er kan godt forstås med meningsbegrebet som noget, som altså kan tænkes sammen af de her to teorier. Nå, og sidst her, det kan man jo trykke på pauseknappen, hvis man vil kigge på litteraturhenvisningerne, og det var den sidste med det, så altså jeg siger bare tak for jeres opmærksomhed. Og lad mig se, om jeg kan stoppe her. Sådan der.